Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille noget der hedder League of Legends. Jeg har før spillet det på mine streams. Jeg har nogle gamle highlights videoer på min kanal. Det er ikke noget jeg har præsenteret så meget på min kanal, men da det er nye tider, det er 2019, vi skal prøve noget nyt. Der er en ny sæson i League of Legends, og lige spørg kort, så kan jeg forklare hvad det er. Det handler basically om, det skal I ikke se det der. Det handler basically om, at jeg skal smadre modstanderens kustand, og jeg skal sørge for, at de ikke smadrer min. Der er nogle forskellige figurer, jeg har nogle mains, jeg har nogle yndlings, og jeg vil selvfølgelig gøre, hvad jeg kan for at forklare så meget som muligt, hvis jeg husker det. I min sidste sæson, der sluttede jeg i sølv. Ja, det er ikke så godt. Men i min tidligere sæson, der har jeg ligget bronze, jeg har ligget platinum, jeg har ligget guld. Jeg har faktisk ligget op i bronze, måske ikke sådan. Det var det, jeg startede, men jeg har faktisk ligget ret højt. Så jeg vil lave det her til nogle highlights-videoer, hvor at, I sidder og ser mig spille. Ja, så jeg håber, I er frisk på det. Og vi spiller noget, der hedder Ranked Solo Duo Queue. Og til det, der skal man vælge nogle roller. Og så sidder jeg og tænker, roller? Ja, roller, der er simpelthen to. Der er fem forskellige. Der er fail, det vil sige, at du bare, du fælder bare ind. Altså, hvis der er den plads, der er, og så tager du bare en champion ud fra det. Der er toplaneren, der er jungle, bevæger sig i junglen selvfølgelig, midlane, går midt. Har vi botten, som er AD carry, og har selvfølgelig supporten, som også går botlane. Jeg er en meget AD carry type, og jeg er en midlane type. Så det er basically det, jeg skal. Og så ser vi, hvad der sker. Det, der sker nu, det er, at vi sidder i queue, vi venter på et spil. Kommer ind i match. Og det er ikke sådan, at vi bare starter, og så kører det hele. Men det, der sker nu, det er, at vi kommer ind i det, der hedder Champion Select. Vi skal vælge den champion, vi godt vil spille. Og jeg fik den rolle, jeg godt vil spille. Det er jo fantastisk. Og jeg, til at starte med, så skal man vælge den, man gerne vil spille. Jeg vil godt spille en champion, der hedder Jinx. Sådan der. Så er der noget, der hedder Rune Pages og sådan noget. Men alt det her, det kan I sidde og læse om hos Leavins. Banface. Banfacen, det er, hvor vi skal finde ud af, hvad for nogle champions, vi ikke gider spille imod. Og jeg prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg markerer ham her. Sæt af en assassin. Banner Aatrox. Der var en, der havde bandet den, jeg godt ville banne. Så jeg banner champion, der hedder Aatrox. Aatrox er også meget klam. Han er blevet nerfed en del, men derfor så kan folk godt spille ham alligevel. Så nu skal vi sådan set bare vente på, at alle forfalder deres champions. Det der er med det, det er, at hvis modstanderen vælger en champion, jeg godt kunne tænke mig, så kan jeg ikke tage den. Der er til gengæld over 120 champions, så er der masser at vælge imellem. Okay, jeg har simpelthen været så heldig at få muligheden for at tage hende. Der er nogle skins, ligesom der er i Fortnite. Hvordan hun skal se ud. Hun ser sådan her ud normalt, men jeg kan godt lide det her. Odyssey, eller Star Guardian, eller det der Sledgings. Hun er en ballademager. Så lad os bare tage Odyssey. Så kan vi vælge en ward. Victorious ward, den fik vi ikke, for de sidste to år har vi faktisk ikke fået den. Det er rigtigt, man skal spille team for at få den. Sådan der. En emoji. Ja. Jamen, vi må sørge for, at vi kan få nogle flere. Men i hvert fald, fra nu af, så kommer der kun til at være highlights. Jeg forklarer ikke så meget mere. Lige inden at vi kommer helt ind i spillet, så vil jeg godt lige minde jer om. Det er det, i rank, der bliver du nødt til at, spille om den division, du skal være i. Jeg har 10 forsøg. Nu flere jeg vinder, nu højere kommer jeg op, nu flere taber, nu lavere kommer jeg. 5-5, det kan man ikke regne med, det kunne man i gamle dage, hvor man så ville man endelig sådan set i samme division. Det kan man ikke mere, så jeg håber, at vi kan komme det rigtige sted hen. Så lad os nu se, hvad der sker. Sådan. Tid til at give den gas. Vi starter med de her start anthems, og så må vi jo se, om jeg er dygtig nok, om jeg stadig har det, der skal til for at komme i den rigtige division. Hmm.
Ja, altså, det går ikke ligesom jeg kunne godt kunne tænke mig. Vi er dog foran, kan man sige, så... og jeg er også foran på items nu, så det er okay, men... den der Vejgaard, han spiller altså rigtig irriterende. Han gør bare sit job, men det er da stadigvæk frustrerende. Irriterende. Ja, jeg er stadig foran i farm, så det er også det er meget rart. Vi er faktisk startet okay ud. Vores midtlæner sker ikke så meget derinde, og der sker ikke så meget toplæn. Så lad os bare fortsætte. Well played. Det var da mega godt, det der. Så spillede jeg også klogt. I stedet for at blive med Chase. Og så sørger vi for at lukke Vakker ned. Sindssygt godt spillet. Ah, ikke nej. Desværre, jeg fik hende. Jeg fik en, men jeg døde selv. Øv. Yep. Nice. Nej, hvis man når at smadre turretsene før at turret-plating falder, så får man altså en altså den quest der er, mener jeg. Med de her quests, de gainer man blue essence med, og blue essence kan du købe champions for. Se, det uheldige, det at være foran i lane, det er, at man ikke har på samme måde tid til at pushe, som dem, der er bagud i lane. Så det betyder faktisk, at vi har tabt vores lane. Uheldigvis. Men det betyder ikke noget. Altså, vi er stadigvæk meget stærkere, end de er. Og ham, der har deres kills på deres hold, det er deres support. Så det betyder ikke så meget. Altså, nu er Vajka support ikke lige det farligste, kan man sige. Måske over for mig, men han er jo mest farlig over for dem, som har AP i forvejen. Fordi hans ult netop skiller på AP ability power. Det vil sige mage og sådan noget, men jeg er jo AD carry, så jeg har attack damage i stedet for. Så han skaler ikke på samme måde, så hvis jeg har noget, der kan counter det, så skal jeg ikke være så bekymret. Så for søren da. Nice, man. Hvor er det vigtigt, det her. Minions. Nu har han 420 stacks, og normalt, prøv at se, når han slår på det, så skader der altså også en del, ikke? Okay. Prøv at se, han smadrer dem bare. Han har ikke så meget HP, så han kan blive ved med det der, men altså... Når han først er blevet tanky og sådan noget, så au, ser jeg bare. Nå, vi skal have noget med damage. Eller de kører bare. Nice. Inhibitoren den gør, at vi får super minions, og det giver os adgang til at skyde på deres base. Udover det her. Kan I holde den? Selvfølgelig kan jeg det. Ah, okay. Lidt smut en gang, inden det bliver for vildt, det her.
double kill. Easy, altså game over. Det her, det er vores game. Det er første win. Det er så vigtigt, det her. Så fordi jeg havde en struggle i sidste sæson, jeg ikke kunne komme videre fra det, hvor jeg lå. Så det her, det er helt klart et selvtillidsboost, der vinder noget. Det er så vigtigt, det her. GG, altså. Yes, første game. Vigtigt. Okay, hun åd bare mit skud der. Wow. Mand. Ja, løb nu. Så tak. Og sådan der. Nej, hvor du er. Sådan. Hvor er vigtigt, mand. Double kill og et kill til Hagerim. Nå. Ja. Sådan nogle fejl, der gør, at nu kan vi få lov til at pushe. Og få måske trade ud af det. Det håber jeg lidt, vi kan. Ja. Det er så her, vi skal passe på hende der, Katarina. Fordi nu resetter hun bare. Så. Det er lidt vigtigt, at vi kom væk der. Okay. Det hedder face check. Og jamen, det er faktisk rigtig godt spillet. Yes. Nå. Jeg havde lukket på, at jeg kunne få Leona der, men åh, kæmpe teamfight. Åh, hvad skete der der? Var det game? Det kan det ikke være. Åh, nej. Vi er ikke tabt, vel? Åh, rip. Kan I nå den? What? Et clean up, mand. Hvad gik der galt? Ej. Penta. GG. 1-1. Satans. Dammit. Sådan. Her banner vi ham i stedet for, for hvis vi kan spille imod ham. For det virker som om, at vi ikke rigtig kan spille imod ham, og jeg gider ikke forvente, at jamen, teammate når for ham.
Så derfor satser jeg ikke butikken her. Der er selvfølgelig nogle andre ting, hvis vi kunne bande, men jeg er helt sikker på, at de andre, de har indcountet det. De banner i... Okay, de banner rigtig mange AD carries. Det er så mit næste spørgsmål. Hvad vil de så tage af AD carry, hvis de har bandet to? Okay. Nu er det på tide. Vi giver den gas. Barrieren er opladt. Energien er klar. Let's win this. Lol. Nå, vi er tre danskere på. Samtidig. Så lad os se. Can the Danish power win? What? Nej. Jeg tog mit kill. Nå. Ser jo. Au. Men nu er han bare så underfed, så han har ikke en chance. Hahaha, hvor er det vildt. Stop. Hvad skal jeg lige give dig en tur, eller hvad? De er så underfed, så og Draven er gået midlane. Så jeg kan faktisk tage turret nu. Jeg burde egentlig ward, men de har lige været død jungle, så jeg tror ikke, de er der. Nice. Nej. Ah, den der. Vigtig. Nej! Hvor er det dumt.
så. Så må vi pushe botlane. Der er ikke så meget at gøre. I worth like 20 gold. Wow. Det vigtigste er, at vi bare får pushe. Hvor det er vigtigt det her jo. Jeg er døde. Flæk ham. Kom så, team. Kom så. The AD carry mig. Hvor det er vigtigt jeg gjorde det der, mand. Mig. Ej, det er gas. Sindssygt vigtigt. Victory, altså. Continue. Lad os se hvad den siger. Er vi worth it bronze, or are we even better? Lona gjorde det så godt. Thumbs up, Lona. 3 games. Endnu Blue Essence, nice. Hvad siger den så? Så er lige pludselig worth Sylphia. Det er nice. Jeg synes det er fedt man kan se hvorhen man ligger i forhold til sin promos og sådan noget. Det er meget fedt. De er gået ud. Jeg vil lige MP. Jackson var så Jackson og Jarvan var så forskellen på det hold. Altså havde de to ikke været så så hvad det hedder, så meget bagud, så havde det altså havde de sagtens kunne vinde den der. Men de havde ikke mig på holdet, og det var faktisk det, der gjorde forskellen. Og så på min profil. Og så vil jeg gerne sige, tusind tak, fordi du har set denne video. Hvis du godt kan lide at se sådan nogle highlights her, så må du med at være gerne smide et like, et lille kommentar, hvad du synes, hvorfor du synes det. Og ja, det er da fantastisk. Jeg håber, I kan lide den her serie. Det er noget, jeg vil arbejde meget mere på. Og ja, jeg tror ikke, vi kan danne os et mål, før vi er nået i en division, og så kan vi danne os et overblik. Lad os se det. I hvert fald kan I have det rigtig godt, indtil vi ses. Hej hej.